Der er to måder at være religiøs på. Religiøs A og B. Religiøs A tror på Gud, men ikke af lyst, men fordi det er blevet en slags vane. Han går i kirke hver søndag med sin familie, beder sin aftensbøn, bordsbøn osv. Det er ifølge Kierkegaard ikke en acceptabel måde at dyrke Gud på. Det er fordi man ikke dyrker Gud med den passion og nydelse, som B gør. I modsætning til religiøs A er religiøs meget mere passioneret i sin tro. Han dyrker ikke Gud af vane, men af lyst. Det er ifølge Kierkegaard den rigtige måde at dyrke Gud på. For religiøs A er Gud omdrejningspunktet for mennesket. Det hele er som en paradoks. Man ved, at den virkelige verden eksisterer, men man tror alligevel på ham. Det vil sige, at man tror på Gud, selvom man ved, at han ikke eksisterer.